Jeg er helt sikkert mest bange for at blive efterladt og glemt og ikke være noget værd i folk, jeg elsker, som er tæt på mig øjne. At jeg lige pludselig bare bliver skilt af med, fordi at hun alligevel ikke det værd at bruge sin tid på. Jeg har altid været den person, der gik bag ved gruppen eller skulle gå ud i rendestenen. Jeg har altid været den, der blev glemt, og hvor folk var sådan, oh shit, din fødselsdag? Nå jo, vi kommer til at lave alle sammen at lave planer uden dig på din fødselsdag, så vi kan ikke komme alligevel. Ja. Det er en god store spørgsmål. Hun går i sin egen verden her. Jeg er mest bange for, at vi ikke forklarer de enorme udfordringer, det globale klima er. Fordi det har tryk på alt, hvad vi laver. Demokrati, frihed, ligeværd og så videre. Så det er jeg faktisk en smule bekymret for. Ja. Så jeg håber, at vi kan gå sammen alle sammen og prøve at løse det. I'm probably most scared of the refugee crisis getting worse. Also that Breonna Taylor's murderers doesn't go to prison. Nok det der med ligesom at skulle være alene og ikke rigtig sådan helt vide, hvad man så skulle gøre med sig selv. Man kan sige, at jeg er bange for at lige pludselig stoppe op en dag og så se tilbage og tænke over, at man ikke har været til stede nok i ens eget liv og ens nærmestes liv. Fordi man har for travlt. For travlt med ikke at være til stede. Ja, nok det. Det er nok det, jeg er mest bange for. At se tilbage og så være ærgerlig over, at man har overset meget nemme ting, man kunne være helt vildt på toppen over. Fordi man har tænkt over det, der sker fremad. Jeg er mest bange for at blive begrænset i forhold til at udfolde mit liv. Jeg har en rigtig stor skræk for andre mennesker, som jeg holder af, der bliver syge. Jeg har haft rigtig meget sådan svigt og rigtig mange syge i min familie. Så min største skræk er nok andre folk, som jeg kender bliver syge. Jeg har haft sådan et problem med, at hvis der er nogen, der bare har slået sin hånd eller sådan noget, så skal jeg med på hospitalet for at få at vide af en læge, at der ikke er noget galt. For jeg kan ikke bare få at vide af en voksen eller en læger, at det er okay. Jeg skal have en, der sådan, ved, hvad de taler om, der skal forklare mig, at det er okay, det her. Så ja. Det jeg er mest bange for, det handler om mine børn. Det handler om de skulle, i værste fald selvfølgelig dø, men også bare om de på en eller anden måde skulle mistrives eller mislykkes i livet. Det er den største frygt for mig. Jeg er nok bange for sådan nogle gange trafikken, fordi at der er folk, der ikke lige er så gode til at være opmærksomme og sådan noget. Det, jeg tror, jeg er mest bange for, eller i hvert fald meget bange for, det er, hvis jeg uden at vide det, kommer til at tage mine venner for givet, og det, at de altid vil være der for mig. Fordi hvis jeg måske har en stresset periode, så kan det godt være, at jeg ikke kommer til at være der lige så meget for dem, som jeg måske godt kunne tænke mig. Det, jeg er mest bange for, det er, at jeg ikke opnår mit fulde potentiale. Altså, hvad jeg kan opnå i livet. Hvis man nu har nogle talenter og så videre, at man får dem fuldt udnyttet til, hvis man for eksempel vil være musiker eller producer eller noget, man er god indenfor.